eleverne. Vi er under konstant forandring. Som unge individer påvirkes mange af os af alting og ingenting, og vores meninger skifter konstant. Vi tilbringer mere og mere tid uden for hjemmet. Vi er gamle nok til mange ting, men er vi gamle nok til at være voksne? Er vi gamle nok til at stemme? Her i klassen er vi unge, og grænser bliver skubbet længere og længere tilbage. Her i klassen er vi vidensvillige. Her i klassen er vi modne. Ish. Men det er ikke alle, der er som os. Der er mange, som overhovedet ikke er modne. Der er mange, som overhovedet ikke går op i politik. Men faktisk er helt ligeglade med valgret i det hele taget. Der er mange, som ikke aner noget om politik, men måske vil få nogle holdninger hen ad vejen. Man har lavet eksperimenter, og kun 17% vil stemme, hvis de rent faktisk havde muligheden. Det er ikke særlig mange. Det burde vi, som en klasse med matematik på højt niveau, kunne vide. Kun 13% af befolkningen, herunder de unge selv, går ind for, at unge i en alder af 16 år vil kunne have stemmeret. Og hvis de, der er modne og rent faktisk ønsker stemmeret, så er villige til at vente, så viser det vel også, at de er meget modne. I gamle dage var man voksen, når man blev konfirmeret. Hvor voksne følte I jer, da I var 14 år? Eller snart? Forestil jer, at I blev tvunget til at være voksen i en alder, hvor I ikke følte jer klar. Forestil jer, at I måtte opgive den sidste chat af jeres barndom. Sådan ville nogen have det, hvis valgalderen blev sænket. Forældrene ville få flere forventninger til de unge. Samfundet ville lægge et større pres på de unge. Det er ikke alle unge, der har deres egne holdninger, og ofte vil de blive presset af deres forældre. Men man bliver først myndig, når man er 18, tænker jeg så. Men forestil jer, at I kunne være med til at bestemme, hvordan landet skal styres, uden egentlig at kunne bestemme over jer selv. Det kan godt være, at vi føler os selvstændige og modne, men det er ikke alle, der har det sådan. Der er mange, som ikke engang kan beslutte sig for deres uddannelse. Tænk på alle dem. Den ene dag vil de måske være geologer, den anden dag vil de måske være tømrere. Mange af os var måske nørderne i vores gamle klasser, men selv vi gør dumme ting. Tænk nu på alle eleverne i jeres gamle klasser. Er der ikke en enkelt eller to, som måske var lidt let på virkelige? En enkelt eller to, som overhovedet ikke interesserede sig for politik? Hvis man tænker over det, er det ikke underligt, at størstedelen af befolkningen er imod. Imod at unge mister chancen for at dumme sig. Imod at unge får presset forældrenes holdninger ned over sig. Og imod at unge ikke kan lære unge. Yeah!